Hej. Det er blevet den 27. oktober. Fredag den 27. oktober. En meget speciel dag ifølge Maya-kalenderen. En syverdag, som betyder, at vi står lige på højden af pyramiden. Lige stedet i midten, hvor fra begyndelsen starter ved 1, kommer op til 7, og så kan vi ånde ud. Og så kommer vi herned ved 13. Så det vil sige, at en syverdag er ligesom en dag, der skiller vandene. Det har vi bygget op til, og så smider vi det, lægger det fra os, og så kan vi ligesom ride på bølgen ned til 13, indtil vi starter forfra igen med 1. Fornem. Så hvad betyder det? Er der noget, du har smidt på porten i dag? Der er bestemt noget, jeg har smidt på porten. Sidste gang snakkede vi omkring det her med, hvordan jeg kan gøre mit liv ligesom fyldigt og frugtfuldt. Kan jeg ikke huske det præcise ord, men det var det, vi snakkede om. Fuld af liv, altså hvordan man kan give sig selv mere liv i sit liv. Og et af de simple svar, som jeg fik til det, og jeg vil også meget gerne høre dine, det var omkring at drikke mere vand. Meget, meget simpelt, men også meget, meget må sige, dybt egentlig i sig selv. Så i dag, så det har jeg gjort selvfølgelig, drukket mere vand, ikke? Så i dag er altså den her syverdag, og hvad handler det så om? Altså først og fremmest er jeg jo gået indenfor. Det er første gang, jeg gør det, og det er lidt nyt for mig. Jeg sidder her blandt nogle af mine malerier. Og en lille billede af en tiger. Og her et maleri af Wakitaen, som er en truet hval, lille delfin, størrelse hval, som lever over i Mexico. Hvor WWF blandt andet er i gang med at gøre et stort arbejde for at ulovliggøre de net, som de fisker med. Hvor de faktisk fisker efter nogle andre dyr, andre fisk, men så fanger den her lille delfin, sådan en eller anden ikke, men de fanger den her delfin i deres net, og så drukner de simpelthen. Og der er ikke særlig mange tilbage. Jeg tror faktisk, det er noget med, at der er 30 eller sådan noget tilbage. Hvis det kan passe, men det er i hvert fald rimelig kritisk. Så hvis der er noget, du kan gøre for at hjælpe dem, kan du støtte Verdens Naturfonden i deres arbejde. De kører lige nu en kampagne omkring det. Men hvad betyder det, det der med at komme indenfor og sidde lidt og reflektere? Altså på en eller anden måde synes jeg jo, at hele efteråret handler om det. Træk sig mere ind i sig selv, kom mere ind til benet, bladene falder af træerne. Vi kan ligesom se skelettet igen, vi kan se, hvad der ligger bagved, vi kan se de bærende kræfter. Så hvad er det for nogen? De der bærende kræfter. Hvad er det, der bærer dig igennem vinteren og igennem dit liv? I dag har jeg været på en meget, meget, meget spændende rejse med en kvinde, som er shaman og laver nogle Maya readings. Det vil sige, hun har en måde, hun læser den gamle Maya-kalender. Det er de lavede derovre i Peru. Fantastisk system. Hvor man altså kan finde ud af, efter hvornår man er født, hvad man er for en type. Og jeg er ikke selv sådan en, der er sådan særlig overtroisk. Det ville være nok nogen derude, der mente jeg er. Men det er jeg sådan set ikke. Jeg er egentlig meget konkret. Det, jeg kan føle, og det, jeg kan mærke, det er sådan det, jeg tager udgangspunkt i. Men så kom det op til mig i dag, det her med, at er der noget, der står i stjernerne, ligesom man siger, it's written in the stars. Er der noget derude, som kommunikerer tilbage til os? Noget, som allerede på grund af det tidspunkt, vi er født, og hvordan stjernerne stod, og hvordan alting bevæger sig, er der noget forudbestemt? Vi snakker tit om skæbnen. Er det min skæbne? Var det skæbnen, at jeg mødte den her fyr, eller den her kvinde, eller var det skæbnen, at min bror skulle dø, eller var det skæbnen? Og jeg ved ikke, om jeg tror på skæbnen. Jeg ved ikke, om jeg tror på, at der er nogle events, der var
der er sådan forudbestemt til at ske. Men jeg tror, at jeg efter i dag og efter den her reading har fået en lille forsmag på, hvad det vil sige at have tillid til, at der er noget større, der måske guider os igennem. Er det muligt, at du har nogle ressourcer, at jeg har nogle ressourcer, som vi er født med? Vi taler om talenter, altså nogle er gode til at tegne, nogle er gode til at tage sig af mennesker, nogle er gode til at køre bil, eller altså man er god til noget, og man har nogle talenter inden for noget. Men kan det være sådan, at man har nogle talenter, som i virkeligheden er videreudviklet, som er i virkeligheden meget, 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 meget større, end de er nu, og som faktisk længes efter os, og som vi længes efter, altså vi længes efter at blive bedre, og det faktisk lidt var forudbestemt, at vi skulle blive bedre, eller det ligesom lå i kortene, at vi kunne blive bedre til det her. Det spørgsmål, som jeg vil stille og lægge op, jeg synes selv, det er ret interessant. Kan det passe, at jeg har en skill, et talent, som jeg var forudbestemt til at have? Og i så fald, hvad er det talent? Mm-hmm. Så har jeg et talent, som det synes at være forudbestemt, at jeg har, eller som i hvert fald synes at være toneangivende i mit liv, noget jeg måske bliver ved med at komme tilbage til, et talent, jeg bliver ved at bruge, har jeg det? Og i så fald, hvad er det? Tænk lige over det. Vi ses næste gang.